down and give you some good news. Let me tell you what it's all about, 'cause it's sure to make you move. You never really see it coming, 'cause it hits you so fast. When you get them supersonic, baby, then you know it's gonna last. So come on now, let go of yourself. Shut up! Er du fuldstændig vanvittig? Er du ret sindssyg? Har du uld i hugen og spyt i bøtten og fedt i M-hætten, Maj-Brit? Er du da fuldstændig fra den? Hvad tænker du på? Hvad tænker du på? Altså, hvad tror du lige, du går og laver? Hvem tror du, du er? Jeg ved, hvor du bor, Maj-Brit. Jeg ved, hvor du bor. Jeg ved hvor. Vi kan altså ikke forstå, hvad du siger, Maj-Brit. Jeg ved, hvor du bor. Okay. Det er ikke sådan en stor overraskelse for mig, for det sidder rent faktisk i mit hus. Hallo? Hallo? Er du der? Er du der? Er du død? Er du levende? Er du en mellemting imellem død og levende? Okay, Maj-Brit. Nu er du fuldstændig fra den. Jeg kan godt høre det. Bare læg dig op på briksen her. Kom. Sådan. Så, nu ligger du her. Ligger du ikke godt, Maj-Brit? Nej, jeg ligger faktisk oven på en kat. Det er synd for katten, Maj-Brit. Nu skal du ikke begynde at blive dyreklæder, vel, Maj-Brit? Den skal bare flytte sig. Nej, katten kunne ikke bare flytte sig, Maj-Brit. Katten, det lå der før dig. Og hvad så? Jeg har ikke noget at sige. Har du ikke noget at sige, Maj-Brit? Det er simpelthen for dårligt, Maj-Brit. Maj-Brit, ved du hvad? Jeg tror, at jeg ikke ved, hvad jeg skal sige nu. Dræber du mig, Maj-Brit? Ja. Hvorfor dræber du mig, Maj-Brit? Fordi du er... Det ved jeg ikke. Ja, det ved jeg ikke. Okay, så prøver vi stopper fra nu af. Jo, Maj-Brit. Du er ikke sjov. Er jeg ikke sjov? Nej. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't.